Hey, hvad så der? Så er Markus Dick og Mystic her. Tusind tak, fordi I tog på den video. Husk at give det en like, for det betyder rigtig meget for mig alle sammen. Men før vi går i gang med det hele, ikke? Så vil jeg gerne lige høre jer derude, ikke? Gennem tiden har vi jo spillet Pokémon Go. Hver en af os har spillet Pokémon Go herude, så vil jeg ikke se med jo. Så jeg har altid tænkt sådan her. Efter hvordan det ser ud i dag, hvordan synes I så, at Niantic har klaret det? Bare fordi, jeg vil rigtig gerne høre det fra jer derude, fordi også selvom du ikke er en, der skriver kommentarer. Lad mig lige høre det i kommentarerne. Hvor meget synes I, at hvor godt Niantic klarer det? Fordi at jeg vil gerne forklare lidt mere om det i slutningen af videoen, om hvordan jeg synes, de har klaret det, fordi der er nogle ting, som jeg ikke helt forstår. Men det er bare mine meninger, men lad os prøve at høre, men jeg vil gerne høre jeres meninger lidt, ikke? Men i hvert fald, det nye navn til vores Butterfree, det skal vi lige hurtigt finde ud af. Men jeg kan lige starte slutikonen her. Så vi faktisk kan se her, så er der ikke så mange likes på nogle af dem her. Så hvad jeg gør er, at jeg gør det, som jeg engang gjorde, da vi ikke fik så mange likes, jeg kønnede sådan her. Stop. Og så prøver vi igen, indtil vi rammer en af dem. Yes, okay, there we go. Articuno. Whatever. Articuno, tillykke med navnet. Så lad os skifte navnet om til det. Selvom jeg ikke så meget for det navn der. Hvad står der egentlig her? Der står brudt. Fair nok. Men ved du hvad? Sådan er det bare, når der ikke kommer nogen kommentar, så må jeg jo gøre det på den her måde her. Og det er jo også helt fint. For så længe jeg bare gør én person glad ud, så er det jo dig, der har vundet Articuno. Så tillykke med det. Brudt er nu det nye navn til min buddy Free. Vi ser, hvor langt jeg egentlig sidst er gået med den lige nu. Hvis du klikker på den her. 600 op til 660,8 km. Så det er ret cool. Og hvis vi også kan se det lige nu her på sightings her, så kan vi se, at der for eksempel er en Farfetch over i vores have. Men den her, jeg vil ikke tænke mig at fange. Det samme med Kangaskhan. Jeg fanger heller ikke den, fordi jeg vil rigtig gerne til Australien for at fange Kangaskhan, og jeg vil også rigtig gerne til Japan for at fange Farfetch og Taurus. Ja, alle de andre steder, ikke også? Så det er helt vildt. Men som I ikke ved det, så er det jo event. Men som jeg stadig synes, så synes jeg stadig nice, at jeg skal få launch i Gen 3 og få launch til battle og alt muligt. Men det er det ikke gjort endnu, så vi er blevet til at klare os på de events. Så det er derfor, jeg stadig laver den her video til alle jer alle sammen, fordi jeg elsker jer, okay? Det må lige håbe, at I synes, fordi jeg giver rigtig god tid til at gøre det her. Vi har også Jesper. Kan du se her, Jesper? Det er sådan sammen. Yes, yes. Super. Og vi skal ud og fange en masse punkter i dag, så vi kan ikke vente til det. Lad os komme afsted. Sådan. Ved du hvad? Vi pludselig ikke engang går over haven. Prøv lige at tjekke her. Der har vi allerede straight away en Farfetch. Som I sikkert også lige så på Jespers kanalvideo her. Det samme Farfetch, vi faktisk ser. Men det jeg gør er, at jeg fanger den ikke. Nope. Så jeg vil hellere vente til, jeg rejser til Japan, som jeg fortalte lige før. Og fanger den der en eller anden dag. For det kommer til at ske. Og det er det, jeg venter på. Det er derfor, jeg ikke fanger nogen af de her, som rejser til Europa. No. Så nej tak til den. Men vi skal lige over. Og have plads i den her gym i hvert fald. Så lad os gøre det. Vi kommer ind i København alle sammen. Jesper, han tog på fisketorvet, fordi vejret er lidt dårligt, og han vil gerne hans sko og hans tøj ikke lige beregne til at være ude, men det kan være, han kommer ud lidt senere, når vejret faktisk bliver mere tør. Lige nu regner det ikke, men det skal nok komme igen. Men vi er herude i dag for at fange en helvedes masse Pokémons,
Og nu tænker jeg sådan, nå, det er lidt kedeligt at kigge på. Så hvad kan vi finde ud af, imens vi gør det her? Så jeg tænker bare, at hey, vi laver en helt normal video. Vi skal jo have fanget 3 billioner Pokémons, nu der er allerede sket. Så Farfetch'd og Kangaskhan kunne meget gerne være her lige nu. Jeg har bare ikke set nogen Kangaskhans lige nu. Men det kommer sikkert på et eller andet tidspunkt. Lige nu er Jesper på fisketorvet, det kan være, han kommer lidt senere. Men i mellemtiden så skal vi ud og fange en helvedes masse Pokémon. Så jeg tror, at jeg starter et eller andet herop. Sådan noget, hvor der bare kører en masse Pokémon, fordi jeg tænker mig at filme en hel masse. Jeg fanger, det kan godt være, at jeg ikke filmer alle sammen, for det kommer til at tage alt for lang tid at redigere. Men det kan være, at der står lige nu og kører. Uanset hvad, så synes jeg, at vi går rundt. Nu viser jeg ikke noget lige nu, men vi går rundt lige nu og ser, hvad vi kan finde. Der var sådan en Butterfree på sightings lige nu. Sjovt. Faktisk meget tæt på. Okay. Nå. Det kan jeg vise jer på et andet tidspunkt. Men lad os gå rundt og se, hvad vi kan finde, okay? Skal vi gøre sådan? Nå, fair nok. Så jeg synes altså, at vi rent faktisk skal fange den her Butterfree. Fordi det er jo også belønnings-Pokémon. Men lad os se, hvor højt den bliver. Den giver også meget Stardust. Og den giver også meget Stardust og meget candy, så vi skal godt prøve at fange den. Med god fornuft der. En hånd skal jeg kaste højt. Så godt, der er et bord lige, jeg kan stille på. Eller hvad end der. Men i hvert fald. Butterfree. Første rigtig sjældent Pokémon, jeg finder i dag. Nu er jeg også lige sådan gået i gang lige nu, så vi kan ikke spække meget. Men lad os håbe, der kommer lidt respawn, som vi rent faktisk synes er interessant. Og gider den her Butterfree, vi har fanget. Hold da op, mand. 2 i træk. Nå. Kom så. There you go. Den skulle lige have en excellent mere. Den skulle lige være mærdig modstander, ikke? Som vi siger. Men hvad er vi sat den? Ikke så god. Men masser af Stardust og masser af candy der. Så very nice. Alright, lad os komme videre. Københavns Hovedbanegård, fordi at Jesper kommer og skal være sammen med os nu. Hej. Jeg lod heller ikke få kameraet op. Lod ikke få kameraet op? Nej. Nå, halløj. Halløj. Så er vi kørende. Det er en tændende stor antiljulter her. Sådan der. Yes. Så må vi se, om vi kan komme ud og finde nogle farfest. Vi skulle stikke, har du fundet nogen på vejen? Jeg har ikke fundet nogen på vejen. Jeg har fundet nogen på vejen, jeg har bare ikke taget dem. Har du taget dem? Du har taget dem ikke, jeg tager dem. Jeg skal finde nogle farfest i hvert fald. Så må vi se, om vi kan finde nogen i dag. Så planen er mig og Jesper, vi tager ud. Fanger lidt Pokémons. Han går i hvert fald mest efter Farfetch'es. Og så går vi bare derhen, fordi jeg skal bare ud og gå en god tur og få fanget en masse Pokémons. Få noget XP, hvad jeg kan gøre. Og så spiser vi lidt. Og selvfølgelig fortsætter med at fange Pokémons. For det er sådan set det, jeg venter gået på i dag. Yes. Så lad os komme i gang. Mig og Jesper har lige været ude og få en helvedes masse Pokestops med et lucky egg på at udvikle samtidig. Så det gik meget godt, vi fik omkring 100.000. Meget godt. Så det er super. Men der skete altså noget, som jeg ikke lige havde lyst til, der skulle ske. Hvis vi går ned med Pokédex her, og går ned, så har jeg og min GoPlus altså kommet til at fange 5 Farfetch'es allerede. Det er ikke meningen, det skulle ske. Så der fik jeg næsten lige lysten til at tage til Japan, og dog ikke heller, fordi jeg skal ikke der til Japan og fange en. Så jeg har, det jeg har gjort er, at jeg har slettet alle dem, som den har fanget, så det er som om det aldrig er sket. Men selvfølgelig bliver jeg nødt til at sige det til jer, fordi at jeg skal ikke holde noget heldigt her. Det gider vi ikke. Men lige her, som I kan se lige foran os, vi har været sådan den her vej, nu prøver jeg at pege på det med fingeren her. Vi har været sådan her, gik hele vejen den her vej her, nede her ind i parken. Og fortsættet langs over de der lures og tilbage, og så har vi taget alle de her stops i stedet sådan her. Så det var en rimelig god tur, og nu skal vi have noget mad. Det var godt nok en dejlig pizza, jeg lige fik der, og jeg fik en dejlig dullerulle. Men nu er det på tide at se, hvad jeg siger Jesper. Han skal over på fisketur nu og grinde, og han fryser også. Jeg skal lige
klik på stopper der. Så altså hvis I kender, hvis der er nogen af jer, helt tilfældigt skulle kende Jesper, så go Jesper, link ned i description. Yeah. Husk at tjekke ham ud. Han er rigtig god trainer tips dansk udgave. Det må godt sige. Ja. Det kan man godt sige. Og jeg er den der skaber morsomhed lidt spændende, ikke? Men i hvert fald så husk at tjekke ham ud, ikke? Men Jesper, jeg siger farvel til dig nu. Vi ses. Og okay. Sådan der. Og så må vi ses på et andet tidspunkt, ikke? Fordi vi to, vi arbejder godt sammen, ikke? Jo, det gør vi. Så sådan. Ja, vi ses. Her vil jeg også. Her vil jeg, ikke? Så. Og vi skal til at hjemme op. Jeg burde holde op med at svinge min iPad så meget rundt. Åh, var det ikke en hård dag, hva'? Jo, det kan ikke være. Hvad er klokken nu? Den er 3 om natten. Ja, yeah, sådan er det jo, når man skal redigere en video på en hverdag. Very nice. Men nu så ved jeg kan dog ikke helt præcis vise, hvor mange point jeg rent faktisk fik gennem hele dagen. Hvor mange Pokémon jeg fik. Jeg tror, jeg fik omkring 1000 Pokémon fanget, og så er de udviklet, og så er de smidt væk. Så måske omkring 500.000 point. Jeg ved det virkelig ikke, hvor meget jeg har fået på den der tur her. Men jeg har fået mange, og det betyder rigtig meget, fordi at, jeg har svært ved at få XP, når man ikke kan tage visse steder hen. Hvilket brændte mig frem til en anden ting. Nå, jeg sagde i starten af videoen, at jeg ville... Ved du hvad, det gør jeg faktisk lige om lidt. Fordi først så skal vi have... Først skal vi finde på en ny navn til en anden Pokémon. Som jeg lige tænker, at vi hurtigt gør, før jeg begynder det her. Husk nu alle sammen, hvis I stadig ser med. I kan selv requeste, hvad for en Pokémon, som ikke er taget, som ikke er blevet taget endnu. For eksempel min... Den her er ikke blevet taget endnu. Den her er ikke blevet taget endnu. Den her er ikke blevet taget... Okay, ved du hvad, vi tager den her. Hvis I gerne vil finde på et navn til min røde Gyarados, min allerbedste shiny Pokémon. Så skriv hashtag Shiny Gyarados nede lige her, og så navnet. Og så lad mig høre, hvad for navn I har til min Shiny Gyarados, okay? For det vil jeg gerne høre her. Hvorfor er jeg usynlig? Ja. Hashtag Shiny Gyarados og navnet, den der får flest likes, vinder. Og hvis der er nogen, der får lige mange likes, så må jeg slå en terning, og så er jeg der vinder, ikke? På den måde. Nå, jeg bad jer alle sammen om at skrive en lille kommentar om, hvordan I synes, der er kan klare det med Pokémon Go i starten. Altså, hvad jeg synes er, at jeg synes, der er noget, der ikke lige helt stemmer. Det, som de rigtig gerne startede med at gøre, det var, at hey, det var sådan her. Hørste alle sammen, jeg har en idé. Vi skal lave et spil, som hedder Pokémon Go, hvor man bruger sin mobil til at gå ud i den virkelige verden og fange virtuelle Pokémons. Hvordan lyder det? Åh, det lyder fantastisk, mand. Så kunne jeg blive den rigtige Pokémon-træner. Lige præcis. Ud og se alt, hvad I kan se rundt omkring i hele verden. Det lyder for awesome, mand. Det er nemlig rigtigt. Så kan vi også lave nogle gyms, så hvor folk kan gå hen og træne de her gyms og gøre deres Pokémon stærkere. Og vi kan også opfinde training. Troede vi kunne, men det kunne vi ikke. Men de her gyms skal vi bruge til at træne vores Pokémon, så sætte dem i gyms, så vi kan få en masse kongs ud af dem. Bare ikke starte os mere, fordi det er Nintendo. Men det er vi ikke nødt til nu. Nu er det stadig Genet, vi er i. Det lyder bare for fedt, Niantic. Jeg ved det. Og så gik der en billion år. Hvor er det dog belastende. Jeg synes ikke, vi tjener nok penge. Hvad kan vi gøre? Ja, det er jo ikke bare sådan, man kan finde et eller andet mærkeligt center på en masse Pokestops og tiltrække en masse kunder, så man kan få en hel masse penge. Det er genialt! Vi laver en hel masse center rundt omkring i hele verden, hvor folk kan tage hen, så de kan spænde deres tid siddende på deres fad og røv og ikke gøre det, som vi engang normalt skulle gøre. At gå rundt og finde ting, som vi ikke har set før på hjælp af det her spil her. I stedet for bliver nu folk presset til at komme ind i de her center her og købe en masse ting, som vi nu sponsorerer, så kan vi tjene en masse penge og fuldstændig ligeglade. Med at folk får deres motion mere, i stedet for bare at gå rundt i ring og spille med deres andre venner der, fordi de andre heller ikke kan modstå at være derinde, fordi der er så mange Pokémons. Jeg nævner ingen navn på nogen som helst form for center, bare så du med. Men siden Pokémon Go er ved at dø, fordi vi ikke kunne tage os sammen til at komme ud til en træer og være PvP, hvad ved jeg ellers? Så må vi jo lave de her center her, så vi kan tjene nok penge til vores franchise. Var det ikke bare en god idé at lave de her center her? Åh, yes, nu kan jeg sidde på min flade røv og ikke gøre et skid og få en hel million XP! Og lad os tiltrykke en masse spuffer samtidig, som kommer rundt i Danmark og irriterer vores gyms. Yes! Stop. Who's that? Altså, jeg synes ikke, at Niantic kan tænke sig om, at de lavede de her centre her. Og nu nævner jeg stadig ingen centre her. Fordi jeg har ikke noget mod nogen som helst centre overhovedet. Jeg siger bare min mening. Og husk, jeg nævner ingen navn på nogen centre. Men hvorfor i verden har Niantic lavet de her centre her? Det er jo klart, at folk tager der hen for at få en masse point, fordi der er varmt. Der er også stille og roligt. Folk er der, spiller derinde. Det er ikke ude som det spillet engang skulle forestille at blive. Ud at se der omkring. Jeg synes bare, det er lidt mærkeligt. Det er i hvert fald min mening med Pokémon Go, ikke? Altså, jeg synes bare ikke, at de her centre, der er rundt omkring i hele verden her, var måske ikke lige den bedste idé at putte op. Fordi nu har spillet sådan set mistet det, som det rent faktisk skulle blive oplevet. Ud at spille alle Pokestops, du kan. Forskellige steder, og
Ja, ikke? Og de der center tiltrækker spoofers i vores land, som virkelig har irriteret mig rigtig meget. Men prøv at det er bare min mening, jeg prøver også bare at lave lidt sjov med det. Og nu nævner jeg stadig ingen navn på nogen som helst form for centre og de her, alle de her pokestops i, ingen navn på nogen som helst. Jeg laver kun sjov med det. Men det passer også det, jeg siger. Så lad mig høre jeres mening nede i kommentarerne, okay? Men prøv at høre, jeg har ikke tid, nu skal jeg kraftedeme mig seng, fordi jeg er træt af helvede til. Så altså, nu vil jeg nok den af, okay? Og så må vi ses i næste episode og find noget godt navn til min røde gave, det her, ikke? Fordi prut er ikke lige det bedste ever. Men prøv at høre, det var hvad der vandt. Så er det kun til lykke med prut. Og nu må vi ses i næste episode alle sammen. Hvor end, nej, ansigt tager mig hen nu, ikke? Vi ses alle sammen, elsker alle sammen.